You crazy mother. Fuck, hvor var det ulækkert. 300 subscribers er vi nået i dag. Og det er fucking sygt fedt. Altså, okay, jeg kom på, og så er der 300 i dag. Og så bliver jeg bare motherfucking glad. Klokken den er 9, når jeg optager den her om aftenen. Jeg vil bare sige 1000 tak for det, jeg har gjort. Mine subscribers er steget rigtig meget på det sidste. Og jeg tror, jeg ved, at det er på grund af, at jeg har lavet et lille collab sammen med Jasmine Lind. Og det var super hyggeligt at finde den der video. Så jeg vil virkelig gerne sige 1000 tak, fordi I er abonneret på min kanal. Og jeg håber selvfølgelig, at I bliver ved med at kigge på, hvad jeg laver. Til jer, der er nye derude, jeg hedder Oliver Jørgensen, og jeg er 17 år, og jeg synes virkelig, I skal abonnere på min kanal. Jeg har en kanalintro, der fortæller jer, hvorfor I skal abonnere på min kanal, og så lidt mere omkring, hvem er jeg. 1000 tak for 300 subscribers. Jeg er virkelig glad for det, og der kommer flere videoer ud i fremtiden. Lige nu har det været en lille svær periode, men altså, fuck det. Vi skal bare videre. Så 1000 tak, fordi I har støttet mig i al den her tid. Hvis I kunne lide den her lille 300 sub special, det var en lille 300, hvor jeg drak sådan en red label. Hvis I kunne lide den her video, så synes jeg helt klart, at I skal give den en kæmpe fedt like. Hvis vi kunne ramme 5-10 likes på den her video, ville det bare være super fedt. Og så kommer der noget mere crazy senere på kanalen. Og som sagt, hvis du er ny, så synes jeg, du skal abonnere på den her kanal, for ligesom at se mere til mig. Og jeg vil gerne se mere til dig. Jeg håber, I har det godt derude, og indtil da, så ses vi i min næste video. Hej.